sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg min veninde Alma med, og vi skal lave sådan en lille hyggedag, hvor at vi handler ind. Vi skal sove på min trampolin, hvor vi også skal gøre klar til det, og handle ind og spise mad. Så det bliver fedt. Vi skal have burger, sådan en lille overraskelse, så skal vi have en salat til, og nu går vi lige ind på noter og det ned. Så ja, nu kommer lidt time-lapse. I centeret, så ja. Søndag, så har vi været i centeret og fået købet noget. Og så har vi sådan en her. Så nu går vi bare lige ud og hygger lidt, indtil at vi skal lave mad. Så søndag, og nu hygger vi os bare inde i sådan et mini-tipi. Og nede i centeret. Og så sidder vi bare og taler lidt og kigger lidt på telefonen. Så ja. Og nu er vi i køkkenet. Og så vil vi lige vise lidt, hvad vi laver. Så. Nu har vi skåret de der grøntsager, og I kan lige se, det her er lukket. Så vi kan også lige vise de syltede agurker, vi har lavet. De her, hvor de er ikke lige helt færdige. Vi skal også lige tage dem. De skal også lige ligge lidt. Så. Ja. Og nu viser vi os bare lige det salat, som Sofia har lavet. Og det var det her. Så vi har syltet agurker, salat og tomat og agurker. Så det er godt. Og så skal vi over til Almas hus og lave bøfferne og lave burgerboller og dækbord. Ja. Så og så skal vi også lave en lille velkomstdrink. Eller vand eller saft. Så ja. Søndag nu har vi fået spist. Vi fik ikke lige finde ud, fordi Sofias telefon gik ud. Så er det noget kun på 10%. Og nu vil vi lave Sofias hår med sådan her krøller. Sådan nogle, de der måske kender I dem. Ja, så lige gået stykker, så det er jo ikke så fedt, så der er noget til at slappe den af til. Vi vil lige spænde her rigtig mit hår. Ja. Vi kan lige vise, hvordan det ser ud. Det er sådan her, så det ser faktisk ret hyggeligt ud. Sådan her ser det ud. Og vi har krummetingene, så har vi nogle spil. Og Exploding Katten. Og nogle squishy-mallow. Og nogle bamser, så det er hyggeligt. Og så en lille gardria. Ikke lige nok til Sofias hår, så derfor så fletter vi lige den her tørt. Så der kommer lidt time-lapse på nu. Nu er Sofia så blevet færdig. Ja. Og vi blev nødt til at Flet to. Jeg synes, det er sådan, ja. Og så ikke lige se hendes hårduk nu. Wow! Og nu skal vi lege sådan en lille leg, hvor pude eller i hovedet. Og hvis puden, så skal han i hovedet. Og hvis den der, skal han knytlæv i hovedet. Bare hvor man ikke må. Ja. Okay, så vi starter nu. Så tager den ned. Ja. Okay. Jeg skifter lige her. Hun kan ikke se mig. Hvem skal du vælge? Okay, nu er det min tur. Eller
helt styr. Jeg Okay. er bange. Hvad? Okay. Så nu er det blevet min tur, for her. Kom nu, du skal vælge. Godt, du skal vælge nu. Okay. Okay. Nej. Okay. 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 Det gjorde ikke engang ondt. Nej, det... Men det er Sofie, der så godt med mig. Ja, så... Okay. Okay, skal jeg gå bare ind? Nej, ikke nu. Jeg finder, jeg er klar. Nu er jeg klar. Bare lige så vi det. Det kommer måske til at regne i nat. Ja. Vi har lige sat os ned, og Ja. nu fik lidt Nu af det hoved hygger vi. efter, så der er puder i hovedet. Ja, nu hygger vi egentlig bare sådan lidt og lægger nødder. Ja. Hygger os. Vi har lige spillet. Så... Så ja. Sådan der, og nu har vi siddet i nogle timer. Så nu vil vi tage dem ud. Ja, Så altså, nu kommer der lidt time. Så. Og det er sådan her, hun er blevet. Altså, det virker ret godt i forhold til, at vi ikke har brugt vand. Og det ser ret naturligt ud. Så det er ja. Så nu er vi lige vågnet. Og vi vågnede ret sent. Og jeg er træt. Ja, klokken er... ja. Klokken er... klokken er... 9:23. Så... ja, og vi har sovet meget godt. Ja. Okay, og nu skal vi... Til sådan nogle, jeg synes, man skal vi selv holde op på. Nej, sådan nogle... ja. Okay, det ser Så lidt ja, larm vi ud. kommer videre. Ja. Det ligner sådan nogle børn, der sådan har... Efter. Altså, der stod, at man skulle tage en creme på bagefter, så det prøver vi lige. Vi synes faktisk, det virker faktisk ret godt. Det virker faktisk ret godt i en. Den er mere sådan glat på en eller anden måde. Ja. Man kan ikke helt se det i kamera. Farvel. Så husk at like og subscribe.